kan vi lige se vandbeholderen her inde bagved. Nedenunder herinde, derinde, der har vi vandbeholderen inde, som er forbundet til lænsepumpen, der sidder længere oppe i arrangementet. Og så er der en låge på her. Man kan se, hvor man kan lukke op og komme ind til beholderen. Nu kan man se, hvor hjulet drejer rundt her. Når der så er vand i beholderen, så bliver det skovlet ned i bassinet her. Har I prøvet det om sommeren, når der var vand i? Så er der vand nede i det der store kar hernede. Skal vi prøve at se. Jeg skal lige filme det. Så hvis der var vand dernede, så bliver der pumpet vand op her. Og det her, det er, den her står og hiver i her, det er en lænsepumpe. Når man hiver i håndtaget, så bliver der pumpet vand op her. Så bliver det pumpet op i bassinet ved siden af. Til de her små beholdere, hvor der så er vand, der løber ud af hullet her. Og løber den her vej ned. I nogle niveauer dernede af. Og det er så integreret med et system, der ligner noget, der engang har været en gynge her.